alle sammen, og velkommen til. Mit navn er Fiona, og i dag så skal vi kigge på den japanske mad takoyaki. Måske der er nogle af jer, der kender takoyaki. Inde i den her Tokyo Kickbox, der er der faktisk alt, man skal bruge til at lave takoyaki. Vi kan lige prøve at åbne den en gang. Vi har en stegepande her. Alt det, som vi skal bruge, det er rigtig autentiske japanske ingredienser. I dag så laver vi på den japanske og traditionelle måde. Så det betyder altså, at jeg skal have noget blæksprut i. Hvis du ikke kan lide det, så kan du altså også bare putte din favoritting i. Du kan fx putte noget lækker ost i. Og du kan også putte noget pølse i, hvis du hellere vil det. Derudover så putter jeg også noget forårsløg i. Hvis du hellere vil putte løg i, så kan du også sagtens det. Og man skal bare putte nok i, sådan så den bliver helt fyldt op. Godt, vi starter med at putte noget blæksprut i. Jeg putter en i hver. Sådan, det tror jeg nok. Perfekt. Man bruger den her til at gå rundt omkring i siderne, imens man venter på, at den bliver lavet færdig. Og så kører du egentlig bare rundt. Det er egentlig meget hyggeligt at sidde og lave. Og så bruger jeg den også til at vende dem, sådan så de bliver lavet hele vejen rundt om. Nu er de faktisk færdige, så lad os få den op på den her trætallerken her. Sådan. Godt, lad os få lidt lækkert ovenpå det. Jeg starter med at putte den her sovs ovenpå. Itadakimasu! Det er varmt, men det er virkelig lækkert. Sådan. Så har jeg fået spist det hele, og det var virkelig, virkelig lækkert. Hvis du har lyst til at få mere information om den her Tokyo Kickbox, så skal du trykke lige her.